Jeg tror, når en del hører navnet Abedin, så ham Abedin, er det ikke ham, der er helt fucked, ham, der ikke rigtig har styr på noget. Ham, der bare rejste til LA for at prøve at blive den næste store YouTube-stjerne, men ikke rigtig lige slå igennem. Og det er færre folk, tænker det. For jeg er nok lidt crazy. Og altså, jeg står ved det. Jeg elsker at prøve nye ting. Jeg elsker at prøve noget, jeg ikke har prøvet før. Men for at være helt ærlig, så har det sgu nok været nogle lortår for mig under corona. Og nok for alle egentlig. Vi har ikke kunnet mødes med lige dem, vi vil, og få vores drømme til at gå i opfyldelse. Og måske ikke snakket med bedstefar. Verden har sgu været lidt mærkelig. Derfor tror jeg, det er ekstra vigtigt, vi stopper op og husker på, nu er det sgu snart overstået. Nu begynder vi altså at gå rigtig lyst tid i møde nu. Nu kommer nemlig noget af det, vi værdsætter allermest. Sommeren. For hvad er federe end en dansk sommer? Mødes med dem, du holder allermest af i solskin, og bare fyr den af. Det hele åbner lidt op, og hvem ved egentlig, hvor mange sommer vi er tilbage, før det hele lige pludselig er væk. Og det synes jeg er ret smukt at tænke på. Så lad os nu stå sammen og nyde sommeren. For der er intet mere smukt end en dansk sommer. Åh, sommersol, fik en dreng, jeg flyvde nu.